Universaltræler til let transport af gravmaskiner, stort gods og pallegods. En multianvendelig trailerserie i kraftig konstruktion. Grundkonstruktionen er opbygget på et varmt galvaniseret chassis, og resultatet er gennemførte stærke trailere med præcis det udstyr, der kræves for daglig brug. Serien tilbydes med to eller tre aksler, så alle ønsker og behov opfyldes. Tip af lad og klargøring til brug er let og ubesværet. Det hydrauliske tipsystem har høj udveksling og håndteres manuelt. Det sikrer hurtigt tip af ladet. Den kraftige bagrampe betjenes let takket være monteret gasdæmper. Det hydrauliske system kan holdes åben for automatisk tip ved op- og nedkørsel. Alle trailere har alusider med kraftigt lukkesystem. Siderne er bukket i profil for høj styrke, og indvendigt er det helt glatte. Aftale i hjørnestolper giver mulighed for et helt fladt lad, hvis siderne tages af. I ladelængde 520 og 620 cm er langsiderne delt af en midterstolpe, som også er aftagelig. Fastsuring af gods foretages også let. Der er bindeøjer nedfældet i begge sider af trailerens ramme i hele ladets længde. Af ekstra udstyr til trailerserien tilbydes blandt andet aluminiumsbund, ekstra sider og høj presenning, frontstativ og værktøjskasse praktisk monteret under ladet. Udvalgte modeller tilbydes som en del af en ekstra kraftig maxi-load-serie, hvor blandt andet bladfjeder er standard. Det sikrer ekstra gode køreegenskaber og høj styrke. Trailerserien er stor og tilbydes som du ønsker det. Unitrailerne er multianvendelige og særdeles velegnet til transport af entreprenørmateriel, biler, pallegods og andet.